Tak. Jeg har 3 digte med. Hun står der bag disken i storbyens jazz og nynner lige så stille, mens hun fylder hans glas. En enkelt, siger han. Bare et øjeblik. En til, og så er jeg skrevet væk. Behændigt skjuler han sin brunst bag et foredrag om moderne kunst. Men han er fast inventar i hendes café, mens konen samler støv på Højvang Allé. Alt for hurtigt har han tømt sit glas, og alt for længe har han holdt sin plads. Men sådan er det, når han drikker sig tom, for hans blod er fuld af elskovens dom. Lidt for længe har han set i hendes øjne, mens han drømmer dem begge to nøgne. Så siger han, bare for at holde på hendes blik, en ting, og så er jeg skrevet væk. Så kommer der her, der hedder, Når englene sover. I halvkælderen sidder tatovørerne og fylder blæk på endnu en nat. Langs facaderne flirter neonrørene og kalder enhver fremmed for skat. På varmeristen ligger vagabunderne som elskende i storbyens seng, mens ensomme mænd kigger beundrende på blomsterne af Polens eng. Selvom betændelsen væsker i sårene, gør det godt at være ude, min ven. Mærke fuldmånens blod dybt i årene, og lad dens lys gøre mig levende igen. Og det sidste hedder Ventende på Brøndby Øster Station. I vinterlange nætter ventede han på Brøndby Øster Station. Ventede uden egentlig at vente på nogen. Han bare hang ud sådan mest for sig selv. I et temmelig ubehjælpsomt forsøg på at slå tiden ihjel. Først for sent gik det op for ham, at tiden var gået. Så for ikke bare at gå hjem uden at gå løs på noget, ja, så greb han et jernrør og slog en tilfældig hoved i to. Og et kort sekund fyldtes han af en forunderlig sag. Christina.